Mobilen er normalt slukket, når der er undervisning, men når I er ude som journalister for klassens avis, har I brug for at have den tændt. Sørg for god plads på hukommelseskortet og indstil kameraet i telefonen til høj opløsning. Tag billeder af den person I interviewer. Gå helt tæt på med kameraet, men fotografer også personen i sine naturlige omgivelser. Når I kommer hjem, redigerer I materialet. Det er ofte en god idé at beskære fotografiet, men hvis I manipulerer med billedet, skal det tydeligt fremgå, når I bringer det i avisen. Eller brug mobilen som scanner. Hvis I får brug for oplysningerne på et trykt dokument eller lignende, kan de fleste mobilkameraer sagtens fotografere et A4-ark, så det er brugbart senere. En lydoptager er vigtig i flere situationer. Hvis I har svært ved at notere alt, hvad kilden siger, så brug mobilen til at optage samtalen. Men spørg om lov først. Til gengæld behøver I ikke tilladelse til at indtale egne tanker og idéer undervejs. Mobilen er også diktafon og logbog på samme tid. Når interviews og billeder er gemt på mobilen, aflægger I kort rapport i en sms hjem til redaktionen. Jeres filer gemmer og deler I bedst ved hjælp af en online-tjeneste, som alle i klassen skal have adgang til. Hvis ikke I kan uploade direkte fra mobilen, overfører I dem via computeren, når I kommer hjem. Nu er filerne sikret, og alle i klassen kan downloade dem, også hjemmefra. Adgangsoplysningerne til tjenesten gemmer I naturligvis i mobilens adressebog.